Randi er 32 år og prostitueret. Randi lukker os ind i hendes verden, som er fuld af men og ubehagelige oplevelser fra hendes tid som prostitueret. Jeg har oplevet nogle meget forfærdelige mareridt om natten. Jeg sover dårligt og ligger og græder mig selv i søvn. De fleste handler om voldtægter og andre situationer, hvor jeg bliver reddet fra alle sider. Flået i tu. Det er meget ubehageligt, og jeg hænger meget fast i drømmen. En gang imellem kan jeg se sperm på mine bryster. Jeg kigger mig selv i spejlet, og alt jeg ser er en hvid klistret masse, der langsomt bevæger sig ned over mine bryster. Nogle gange kan den ikke komme af. Nogle dage bliver jeg fuldt af lugtene. De røde kondomer, de duftede af kamille. De fik mine læber til at svulme op, når jeg gav fransk, altså et blowjob. Og i hvert fald tilfælde fik de mine læber til at svide et stykke tid. Og de vådservietter. Jeg får stadig nogle flashbacks. Ansigter, der dukker op, desværre også under sex. Det kan være svært, men min kæreste ved alt, så han prøver at forstå mig. Jeg kunne ikke forestille mig, at min kæreste kunne blive sur, hvis jeg pludselig blev lidt mærkelig. Det er også pissehamrende hårdt at lukke dem ude. Jeg synes faktisk, jeg er blevet ret god til det. Ansigterne er også vigtige for mig at fokusere på. At se, at det er mig, han vil, og han ikke vil betale 500 kroner for at lægge og hugge i mig. Da jeg var prostitueret, troede jeg på den lykkelige luder. 100%. Jeg kunne ikke forestille mig, hvad jeg havde i vente. Det var jo fedt. De fleste piger, jeg har mødt i branchen, tror på den lykkelige luder. Mere end det ikke med at blive den lykkelige luder. Men når man er i branchen, så tager man en maske på og lukker alt af. Og så tror man bare, at alt er lykkeligt. Er der nogle specielle ting, der minder dig om fortiden? Lugte. Absolut lugte. Det kan være lugte som vådservietter og nogle specielle slags kondomer, der lugter af kamilleting. Så der er en lugt, der specielt forfølger mig. Det er den meget kraftige lugt af indvandrerens sved. Den giver mig kold sved og giver mig mavekramper. Jeg blev bange. Det er ligesom om at få en ordentlig mavepuster. Hvad gjorde du for at holde ud at have sex med kunderne? Det jeg gjorde var at fokusere på små ting. Ting, der ikke havde noget med det, jeg gjorde at gøre. Som for eksempel musik. Hvis hvert nummer varede ca. 3 minutter og 30 sekunder, ville min telefondame banke på døren efter ca. 3 sange, hvis det bare var et almindeligt knald. Jeg fokuserede også meget på, at min kunde skulle have udløsning, ellers skulle de godt blive sure bagefter. Den generelle overlevelse lød på at smække facaden på. Tilsidesætte mine følelser, simpelthen trykke på standby-knappen. Når kunder spurgte, hvad jeg lavede ved siden af, havde jeg altid en opdigtet person, jeg fortalte ud fra. Som rigtig mange prostituerede har sagt, at være prostitueret var den bedste tid i mit liv. Og ja, det er sandt. Det var 2 år i mit liv, hvor man ikke tænkte på følelser. Det med at være ked af det og græde, var ikke noget, jeg gjorde. Der var masser af penge, masser af nyt tøj, sko, tasker og møbler, you name it. Det var 2 bekymringsløse år i mit liv. Jeg vil faktisk sige, at det var de bedste i mit liv. Jeg vil nok aldrig komme til at opleve det igen. Resten af mit liv vil være præget af mange tanker og følelser. Det kan jo selvfølgelig både være godt og skidt. Leila er 24 år og revisorstuderende. Desuden arbejder hun som prostitueret, et job hun har drømt om at prøve, siden hun var 16 år. Jeg var 16 år, da jeg første gang overvejede at blive luder. Men dengang tænkte jeg alligevel, det kan man jo ikke. Nu er jeg 24 år og har gjort alvor ud af det. Jeg tænkte, jeg skal have mit livs bedste år. Jeg er i gang med en drømmeuddannelse. Jeg er single, og jeg kan gøre, hvad jeg vil. Så jeg besluttede, at nu er det rette tidspunkt at afprøve det. En søndag aften havde jeg min første vagt fra kl. 16 til 24. Min telefonpige satte mig ind i de forskellige procedurer, og så var det ellers bare ind og tage imod den første gæst. Det var forvirrende og også ret surrealistisk med de første par kunder. Det var underligt at skulle gå ind og høre, hvad de ville have, for det skal jo specificeres ned til mindste detalje, så man kender prisen. Jeg kom hjem med over 3.000 kroner efter min første vagt. Normalt har jeg lige så mange penge i overskud. Noget af det vigtigste for mig er at lytte til mine egne grænser og reagere ud fra dem. For mange prostituerede er det at kysse ikke en del af arbejdet, fordi det er så personligt. Men hvis en fyr er lækker eller dufter godt, kan jeg ikke lade være. Jeg er nødt til at holde mig til mine egne grænser, ellers går jeg psykisk ned på det. Jeg går ikke med til bizarre ting, som for eksempel dominans. Og jeg siger nej, hvis en kunde frastøder mig. For jeg er her, fordi jeg kan lide at være her.
Jeg har svært ved at forklare, hvorfor jeg så godt kan lide mit afvigende studiejob. Jeg sammenligner det med studerende, der laver frivilligt arbejde. Man laver frivilligt arbejde, fordi man kan lide det, og fordi det giver en noget. Og så har jeg et stort behov for sex. Statistikkerne viser, at mange prostituerede har oplevet svigt i deres opvækst. Lailas egen barndom er ingen undtagelse på det punkt. Min søster og storebror er blevet tæsket af min far. Da min mor og min far gik fra hinanden, har jeg haft en del stedfædre. Min mor har været alkoholiker gennem hele min barndom, og er det stadig, selvom hun er blevet bedre. Jeg holder hårdt på, at jeg har lært at acceptere min barndom, og den ikke har skubbet mig ud i prostitution. Jeg har valgt det her, fordi jeg er afklaret med det. Ikke på grund af min opvækst, eller fordi mine forældre var nogle tumper. Jeg holder i hvert fald fast på, at jeg hellere vil fortryde, at jeg har gjort det, end fortryde, at jeg ikke fik det prøvet. Det skal aldrig være min levevej. Det er bare noget, jeg skal afprøve. Jeg håber inderligt, at jeg kan stoppe, når jeg får en fast kæreste. Jeg tror egentlig kun, at jeg fortsætter et halvt år endnu, for jeg vil ikke blive ved så længe, at jeg begynder at blive afhængig af pengene. Tror du, der findes lykkelige luder? Der findes den luder, som er afklaret med det, og hvor det hele ikke er så slemt, som medieverdenen siger det er. Jeg er helt tilfreds med mit studiejob, men om der findes en lykkelig fuldtidsluder, det ved jeg ikke. Jeg er ikke lykkelig, fordi jeg lyder. Jeg er lykkelig, og jeg lyder.